Sputnik i rummet. Fester balalaika, en rumhund deroppe. La-la-la-la-la-laika. Fra hund og til mand. Gagarin i kredsløb. Sovjetunionen vinder rumkapløb. USA i chok. Bør være først. Er ikke gode nok. Hvordan bliver de størst? Kennedy lover. Ikke mere blåen. Gemini Apollo. Første mand på månen. Atomvåben haves. Våbenkapløb. Mange flere laves. Problemer i svøb. Khrushchev sender dem med skibe til en ven. Med Kennedy forlanger, de skal vende om igen. Verden holder vejret. Det er Kuba-krise. Ragnarok eller ej. 13 døgn devise. Fornuften sejrer. Det eskalerer. Missilerne fjernes. USA ej invaderer. Tid at stikke. Magten bag kulissen. Men det er farligt at krasse i færdelsen. Det er i Dallas et mord fuldbyrdes. Agtes være Allas. Kennedy han myrdes. I Vietnam raser krigen. Sæson efter sæson. Tusindvis soldater bekæmper Vietcong. Mord for åben skærm. Massakre uden lige. Knæbende napalm forbrænder lille pige. Hjerterne de slår. Og tiden den går. Alt mens i morgen bliver til i går. Blomster i håret og hedonisme. Ølejr og kvindekamp og ny marxisme. Oprør i gaderne. Kamp mod systemet. Woodstock og rock ved fredsemblemet. Yom Kippur-krigen. Israel skal væk. Men det er araberne, der får et knæk. En hilsen til Vesten. Op med prisen for at støtte Israel. Vi får oliekrisen. Bombardement, artilleri, raballer. USA besejres. Saigon den falder. Evakuering af dimension. Bådflygtninge til alskens destinationer. De røde khmer, Kampuchea med Pol Pot. Vil noget mere, tænker stort, ikke småt. Mangfoldighed og glæde, strengt forbudt. Et par millioner sulter og bliver skudt. Hjerterne de slår. Og tiden den går. Alt mens i morgen bliver til i går. PC med mus og klik er mange forundt. MTV og musik og CNN døgnet rundt. John Lennon myrdes og Olof Palme. Også Reagan tæt på at synge sidste salve. Tjernobyl-misære og atomkrigsfrygt. Besætter og punkere, bredere og nedtrykt. Status, penge, magt. Juppie, juppie, juppie. Velstand er pragt. Fattigdom er smudsi. Mikhail Gorbachev og glasnost. Åbenhed den smelter. Koldkrigsfrost. Sovjet bryder sammen. Berlinmuren falder. Alt er fryd og gammel. Friheden kalder. Warszawapagt forbi. Men NATO består. Hegemoni USA forestår. Ikke en tom mod øst. Baker giver som løfte. Men luskeri er gratis og ord let købte. Hjerterne de slår. Og tiden den går. Alt mens i morgen bliver til i går. Mandela og Tutu, apartheid den ender. Kærlighedens kraft, tilgivelse sender. Sjov og ubekymret, optimisme igen. Tid til udekøkkener og Porsche Cayenne. En septembermorgen, terroren komme. Tårnene kollapser, idyllen er omme. Jagt på Bin Laden, krig i Afghanistan. Al-Qaida ødelægges, ligesom Taliban. Masseødelæggelsesvåben, illusion. Hussein og Irak, invasion. Mohammed tegning, islamisk tro. Vold og tyranni, brænder Dannebro. Priser der raser, boligen bobler. Bobler der braser, økonomi det kobler. Banker og finanser, aktiedykker lugten. En stor recession, uden hurtig slukning. Hjerterne de slår. Og tiden den går. Alt
morgen bliver til i går. Fortrup af unge mænd tager chancen. Masse migration ind over grænsen. Arabiske lande og Afrika farvel. Satser på at Vesten bringer dem held. Op fra folkedybet, fuld af frustration. Siges ja til Trump, nej til union. Magthaver i panik, der er sket en fejl. Demokrati slået klik, censur for fulde sejl. Covid, frygt og er der frygt. Kun helt alene kan det sove trygt. Milliarder ruller, medicinalindustri. Bagsider og medier ved, hvad de skal sige. Men vacciner i midte, masker lige så. Hjælper ej mod smitte, selvom de tvinges i at få eksperiment. Bivirkninger fatal, overdødelighed, forbrydelse global. Hjerterne, de slår, og tiden, den går. Alt mens i morgen bliver til i går. Kup i Ukraine, massedrab i øst. NATO ekspanderer til Sortehavskyst. Krig mod Rusland, Ukraine stedfortræder. En generation slås ihjel. Ingen amerikaner græder. Atomkrig ønskes. Zelensky og Høge. Putin holder igen. Det lege indsats øge. Woke og offer. Farvet, trans og kvinde. Mennesket selv kan vi aldrig finde. Folkemord i Gaza. Netanyahu praktiserer. Krig mod Iran. Han ivrigt promoverer. Trump er ny sheriff. Truer, ven og fjende. Ordet er tarif. Verden endevende. Kina har succes. USA i frit fald. Aggression og chikane. Sidste udkald. De fleste følger med. Bange og dogne. Men mange kæmper imod. Modige og vågne. Hjerterne, de slår. Og tiden, den går. Alt mens i morgen bliver til